Hej, jeg hedder Rebecca. Jeg kommer ud fra Andersminde, og jeg spiller på 16 pigeholdet. Og vi vil gerne deltage i PAVA-konkurrencen om at vinde 10.000 kroner, så vi kan komme til Berlin, og vi ikke skal have de her nederen trøjer på. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Senor Pama, Socio Senseo, Berlin, jo, Det er jo han i virkeligheden prøver at sige, at han ønsker, at vi vinder PAVA-konkurrencen, så vi kan få et fedt håndboldstævne i Berlin, og så vi kan få nogle penge, så vi ikke skal rende rundt i de her grimme kjoler. Senor, Godt gang. Det er fint. Hvis I ikke klarer deler, så